Hvem vil du kysse, når du bliver gammel? Det kan jeg ikke svare på. Det ved jeg ikke. Måske min mand. Eller mine børn. Det tror jeg, at det. Det ved jeg ikke. Jeg tror min kone, hvis det var. Og mine børn også. Og mine børnebørn. Sådan en ung, frisk mand, nej. Jeg vil allerhelst kysse min mand. Altså, jeg håber, at han bliver gammel med mig, og mine børn. De gider nok ikke kysse, når jeg er gammel, men... Jo, unge piger vil det også være dejligt at kysse, men jeg tror ikke, det er ikke altid det, så velseende, at sådan en gammel mand som mig går rundt og kysser de unge piger, selvom jeg godt kunne tænke mig det. Men min kone og mine børn, de skal have et kys, det skal de altså. Danskerne lever længere, og det er en god nyhed. Vi får lov at være her i flere år. Vi får mere liv at leve, og vi får flere år og mere liv at lægge planer for. Altså, jeg kan godt lide at være ung. Det er dejligt. Men der er jo også nogle fordele ved at være gammel. Jeg tror bare, det bliver forskelligt. Både godt og dårligt. Clara er 9 år, går i 3. klasse og spiller badminton. Altså, når jeg går på pension, så bliver det dejligt at bare kunne gå derhjemme. Men det er heller ikke så skidt. Det er også lidt skidt, synes jeg. Det er ikke altid så sjovt at gå hjemme. Nogle gange er det meget sjovt. Buster er 14 år. Han går i 6. klasse og dyrker springgymnastik. Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at have en kæreste, når jeg bliver gammel. Eller kone. Så jeg ikke skulle kede mig helt. Men det tror jeg godt, jeg. Jamen, jeg drømmer om alle de ting, som jeg gerne vil nu læse flere bøger, og lave smykker, og male, og tegne, og besøge venner, og ja. Heidi er 40 år, socialrådgiver og ansat som projektmedarbejder. Jamen, satser på, at hverdagen bliver sådan lidt mere lystbetonet, så man bare kan gøre, hvad man har lyst til. Jeg håber selvfølgelig, at jeg ikke bliver så slidt, eller hvad man skal sige, at man ikke kan gøre det. Jamen, jeg vil gerne være omgivet af nogle søde og rare mennesker, som er dejlige at være sammen med, og som gider mig, og nogle mennesker, jeg gider. Morten er 45 år og musiker. Der er ingen tvivl om, at fysisk forandrer man sig. Og mentalt forandrer man sig naturligvis også, selvom at man siger, at jeg stadigvæk føler mig ung. Så er man jo ikke ung, når man bliver gammel. Man er gammel, men det betyder ikke, at man er sat tilbage på et stadie, hvor man ingenting kan gøre. Men jeg tror, at jeg vil sådan være meget realistisk omkring min situation. Min fysiske situation, psykiske situation, og så udnytte de muligheder, jeg har. Det er det, jeg vil gøre. Ja, der kunne jeg godt tænke mig at tage ud og fiske ude på Øresund. Og nyde vejret og naturen derude. Bengt er 63 år. Han er maskinmester og arbejder som projektchef. Ja, så vil jeg jo godt have min familie i nærheden af mig. Så man kan besøge dem, og de kan besøge mig. Og se, at den vokser op og bliver til det, som jeg havde forhåbet og glædet mig til, det bliver til. Flere leveår betyder mere liv. Og mere liv betyder også et større behov for at spare op. De fleste danskere indbetaler til ATP. Hver måned bliver et lille beløb trukket på lønsedlen. Fra pensionsalderen begynder udbetalingerne, og modsat de fleste pensionsordninger udbetaler ATP et beløb måned efter måned, år efter år, så længe man lever. Clara kan forvente at blive over 85 år gammel. Går hun på pension som 65-årig, kan hun se frem til i mere end 20 år at modtage et månedligt tilskud fra ATP. Hvad jeg ville gøre, det var nok måske at købe nogle ting til mine børnebørn og børn. Og så bare bruge dem til mad og bare til at købe. Ja.
Fra Heidi går på pension som 65-årig, vil hun modtage 1.300 kroner hver måned, så længe hun lever. Selvfølgelig behøver man ikke uanede mængder af penge på den måde, men jeg synes, det er vigtigt, at man ikke sidder så stramt i det, så man skal bekymre sig om det. Morten har altid været selvstændig og har ikke indbetalt til ATP. Han går derfor også glip af det månedlige tilskud, når han bliver pensioneret. Jeg kan kun sige, at det selvfølgelig er vigtigt at have nogle penge, når man bliver gammel, lige så vel som det er vigtigt at have dem nu. Så i et eller andet omfang er det selvfølgelig vigtigt at have penge. Så må jeg så bare håbe på, at jeg har nok. Ellers må jeg jo sætte mit behov ned, eller mit forbrug ned. Bengt går på pension om 2 år. Han har arbejdet i snart 50 år og har indbetalt til ATP, siden ordningen startede tilbage i 1964. Når han forlader sit arbejde, vil han hver måned modtage 1.700 kroner. Når jeg bliver gammel, så skal jeg bare have råd til at leve og være derhjemme måske, og besøge familien. Så er det alt rigeligt for mig. Flere leveår betyder mere liv, og dermed også mere liv med og for hinanden. Det er ikke altid, man som ung ser, hvor vigtig familien er. Men jeg kan da se nu, når man er nået 45 års alderen, at jamen, det betyder mere og mere. Og mine forældre for eksempel, som man på et tidspunkt kæmpede en brav kamp for at slippe af med, er man nu begyndt at søge hen til igen, ikke? Og faktisk kunne værdsætte de værdier, de har. Selvom det ikke nødvendigvis er dine egne værdier, så kan man godt værdsætte, at de har dem. Jamen, jeg ønsker allermest, at han har fået det ud af sit liv, som han gerne vil. Og så han kan stoppe op og sige, at det liv, han har haft, det var det liv, han gerne vil have. At han sådan grundlæggende kan være tilfreds. Det tror jeg er mit højeste ønske. Ja, jeg tror godt, jeg kunne tænke mig, at han ikke bliver sådan sur en og knæven. Det kunne jeg godt nok ikke tænke mig, men det tror jeg heller ikke, han bliver. Og så hvor han bare sådan, han stadig ikke er helt kedelig, og sådan lidt ligesom nu, hvor han er lidt underlig nogle gange. Ja, det har jeg så ikke sat mig rigtig ind i, hvordan hun vil have det som gammel. Men hun vil højst sandsynligt have det bedre, end vi har det. Da de nok bliver ældre, end vi andre bliver. Og så er jeg spørger, hvornår er man gammel? På et tidspunkt skal alle mennesker dø. Og så han dør ikke sådan med en sygdom. Altså på den måde. Jeg håber, han dør alderdom. Men jeg håber selvfølgelig, der går mange år, før han dør. Så jeg er glad.